sidste års finale spillede Wozniacki sig til sejr mod verdens bedste. Den dumper ud, og så er det 5-3. Ej, hvor har hun vanvittige gode nerver. Er Wozniacki klar til sejr? Ja! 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 Verdensklasse! Sikke en gyser! Den sidder lige ned langs linjen. Et sæt fra karrierens allerstørste sejr. WTA Tour Finals. 21. til 28. oktober på TV2 Sport og TV2 Play. Tennis præsenteres i samarbejde med Ubet.